Jeg hedder Trine Schmidt, jeg er 32 år gammel, og jeg er en del af det danske banelandshold. Min største oplevelse, det er fordelt på to ting. Den største oplevelse, sådan rent sportsligt, har nok været at deltage ved OL i 2008 i Beijing. Og derudover at vinde VM-sølv samme år i Manchester i pointløb på banen. Resultatmæssigt er jeg rigtig glad for mine dobbelte europamesterskaber efter mit comeback i 2017. De allerstørste oplevelser generelt i cykelsporten, det har egentlig været at være på tur med en masse søde mennesker og komme ud og køre nogle bjerge og opdage alt det, som cykling også kan. Willys produkter er rigtig lækre at have på. Jeg synes, de er flotte. Jeg kan godt lide, at de er atletiske at se på, samtidig med, at det også er pænt hverdagstøj.